Hvad er barnets navn? Nico Dean Carø. Nej, Iben. Han skal hedde Oscar. Hvad? Han skal hedde Oscar. Nej, nej. Han skal hedde Nico. Hvad? Undskyld. Jeg er da for at vide, at han skulle hedde Oscar. Nej, det skal han ikke. Han skal hedde Nico. Men Carø sagde bare, at han hedder Oscar. Ikke mere nu, vel? Jamen, det kom bare lidt som chok for mig. Fordi vi troede alle sammen, at han skulle hedde Oscar. Nej, det skal han ikke. Han skal hedde Nico. Det er lidt lige meget, fordi han skal hedde Nico nu, ikke også? Hvad er barnets navn? Barnets Oscar. Navn er Nico Dean Carø. Altså, vi bliver glade for Oscar. Ja. Ved du hvad? Jeg har hørt den der lille historie om Oscar. Jamen Susan. Frank. Jeg kalder den ikke for Oscar mere. Frank. Nu hedder den bare Tissemand. Frank. Er det ikke rigtigt, Mia? Vi kalder den ikke Oscar. Og Frank. Jeg tror, vi skal tage en beslutning. Ja. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Nico Dean Carø. Oscar. Nico Dean Carø. Nico Dean Carø. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja.